Jeg kunne forestille mig. Så først så ringede jeg til New York. Har I nogle fede kor derovre? Så tog jeg til New York for at finde kor. Og så ringede de til mig fra Danmark, så sagde de, hold nu kæft, vi har det fedeste kor hernede på Café Kolen. Du skal bare komme ned og have det her kor nede for Café Kolen. Så tog jeg ned og prøvede at se. De siger sgu da, knaldhamrende skraldbangene godt ud, hva'? Nu skal I skal lidt op ad sæderne, ikke? Alright. Nu håber vi sgu, at I tager pølserne op af lommen, og ligesom er med til at sætte en stemning her. Alright.